gennem tiden lidt. Og det står sådan her. Ja, det gør det også. Og en svømmer. Bare væk fra os andre. Normalt så er det ikke mig, der har sådan en der i munden. Ja, Martin, du står Vend ham lige om, så vi kan se det. Ja. Han er ellers rammer han her bare. Hey, stop. Jeg skal lige nulstille. 6,9 her du. Det husker du på. Martin. 6,9. Du siger det? Klar? Nu. Ej, Gustav for helvede. Nu så går der bare 10 sekunder. Den spiller bare lige mig. Det er 2 sekunder ekstra. 9,2. Er det dig nu? Martin. 9,2 Martin. Du skal ud af 6. Jamen, der nemmer du ikke. Der er kun en halv øl. Det skal ned i røret, det er ud på græsplænen. Nej, det var ham der. Jeg skal have en sæk. Han tog lige en øl, og så hældte han lige det halve ud på græsplænen for Knude. En halv. Nu har jeg faktisk tænkt på, at det var til dig, Marius, men... Hvad skal jeg lige? Er det mig eller mig? Vi prøver bare lige bilen. Okay. Er det dig, Marius? Ja, Marius. Jeg skider bare ned. 1, 2, 3, nu. Jeg har ikke noget, jeg skal have ind. Jeg skal bare rundt til på nu. 5,5. Nej! Øj, Emil! Jeg skal have under 5 i år. Ja, hold den her. I dag. I år. Hvem er det? Jeg har været under 5. Du skal sætte med være hurtig, for det her... Du når ikke engang at sige 2. Det var... Nej. Jeg gætter... Hvis jeg bare... Jeg kan ikke nå at åbne halsen til det. Tæt på Gustav, så er det... Okay. Jeg gider ikke skum. Sådan her. Sæt på mig, så skal jeg. Nej, jeg skal under mig. Jeg skal. Nej, jeg fik tøj, og jeg stod og huske for mig. 1. Nej, rolig. 1, 2, 3. Jeg gør sådan her, så må du tælle ned for 3. 3, 2, 1, gå. Ja, det var 4 eller andet. 4 eller andet. Jeg har rekorden. Jeg skal under 3. Du skal jo ud, Gustav. Det venter til senere. Jeg tror bare, jeg sidder med, og så